Godmorgen her fra Paris. Vi har været her et par dage nu, og tænkte, at vi vil lave en lille vlog, så jeg kan komme med rundt. Men hvad skal vi lige have lidt tøj på? Lili har en periode, hvor hun er meget morsig. Så prøv at se, hvad der sker, når Christoffer vil tage hende. Lili, kommer du herover? Kommer du herover? Lili, kommer du over til far? Kommer du over til far? Kommer du over til far? Det er faktisk lidt tæt på Christoffer. Jeg siger, det skal. Det er pisse irriterende. Lili, kom her. Kan du gå til far? Gå til far. Kom, skat. Så har vi fået tøj på, og jeg vil lige vise jer vores hotelværelse. Vi bor på noget, der hedder Hotel Paradis, som vi har boet på en gang før. Det kan vi faktisk virkelig varmt anbefale. Det er sindssygt hyggeligt, og det er ret godt til prisen. Det ligger ret centralt, sådan en butikhotel. Og badeværelset. Jeg elsker, der er badekar. Står min sko lige hernede. Hver gang jeg er på ferie, har jeg altid en skursvamp med, for jeg hader beskidte sneakers. Det er ret smart, ikke? Skal I prøve at se, hvad lille elevatoren er? Men altså, det er rart, der er en elevator i det mindste. Sidste ned. Hej, hej. Bonjour. Så, det lykkedes. Kan lige vise jer rundt her nedenunder. Har virkelig cool indrettet. Hvis man har bestilt morgenmad, så spiser man det herinde. Det er totalt hyggeligt, og loftet er så også helt vildt. Nå, skal vi smutte? Skal. Prøv lige at få Lili til at sove her. Hun stopper og hænger sin jakke ud over. Bare lige indtil hun falder i søvn. Meget godt trække net, Lili. Se om hun sover. Nej. Hej, skat. Sover hvis det ikke rigtigt, var. Vi prøver at gå lidt videre. Vi lige kører lidt op og ned ad gaden, for at prøve at finde til at sove, inden vi går ind på caféen. Men nu er det også lykkedes. Sover. Skal vi gå på café? Nu skal vi have noget mad. Vi har fundet caféen. Den skulle både sælge blomster og have ret lækker mad, ser det ud som. Så må vi prøve. 100% venture. Okay, det kan vi også godt lide. Skal vi sidde herovre? Prøv lige at se, hvor lækkert det ser ud. Pandekager, pink matcha te, granola bowl og avocadomad. Men det er nok bare mig, der ikke er mega fan af matcha te. Maden er virkelig lækker. Det kan vi godt anbefale. Meget hyggeligt lille sted. Mega hyggeligt. Kan man lige købe en buket blomster med hjem? Hvis man ellers er ude og ned. Hej skat. Det så godt. Det så godt. Nå. Kan du vinke, skat? Kan vi lige finde Cézanne? Det er en fransk butik, som jeg har fundet online derhjemme. Jeg vil gerne få at se den i real life. Se om der er noget, der kunne friste. Entrée. Her er den samme. Okay, jeg har mange mennesker herinde. Skal vi gå ind her? Nå nej, det er den vej. Okay, er der kø eller hvad? Der er simpelthen kø for at komme ind. What? Okay, der er virkelig fordel ved at have en baby. Vi kom lige foran den. Okay. Og kom ind i butikken. Tak, Lili. Det er åbenbart bare kø, fordi det er simpelthen en sådan populær butik, at der er så mange, der gerne vil besøge. Så prøv at se, hvad der er for noget. Lili, hun charmer. Vinker du til dem? Alle? Meget cute lille sweatshirt her. Så jeg prøvede sådan en t-shirt her med sådan noget blonde ærmer og bare ryg. Så er der den her gule kjole. Jeg har lige trukket bukserne ned af manglerne. Den er ret flot den her kjole, men jeg kan ikke helt finde, om jeg kan bære farven.
Okay, prøv lige at se. Vi har spottet sådan en gratis fotobooth her, man kan prøve. Skal vi prøve fotoboothen? Skal vi? Må jeg se vende i spejlet? Skal du også ind? Hvad fanden skal Lili have på? Vil du se Morten? Nej. Se her, skat. Nej, det er fint. Jeg tror, det er prøve. Så er vi kommet ud, og Lili får lige lidt frokost. Bøllerne blev så fine. Se, hvor cute. Okay, vi er lige gået ind i en stofbutik, og jeg har fundet det fineste stof, jeg godt kunne tænke mig at prøve at sy en kjole af. Og nu giver han mig det gratis. Jeg ved ikke, hvad der sker. You're so sweet. Yeah, sure, you're welcome. Thank you so much. Yeah, bye-bye. Hvor meget fik du? Vi fik sådan 2 mega. Må vi lige se en gang. Og se, hvor flot det er. Jeg tænkte, jeg skulle prøve at sy en maxi-kjole af det. Vi så en kjole inde hos det, der hedder Bash, som lignede helt vildt meget af det her stof. Så er det bare hjem. Gang i symaskinen. Det var gang i symaskinen. Det kan være, der kan blive en til Lille også. Det var det sødt. Og vi har da også en lille ting til Lille. Det har slet ikke vist jer. Jeg endte med at købe lidt forskelligt inde hos Cezanne. Ja. Sweatshirt. Ja, der er en lille silketop. Det er bare sådan en simpel en, men den er god her under. Striktrøjer og skjorter og sådan noget. Så købte jeg t-shirt med blonde ærmer og barryg. Så kan vi ikke stå på den her. Til Lili. Den er ikke sød. Og se, hvad vi har til dig. Nej. Wow, hvor er den flot. Jeg tror, den er godkendt. Er du glad for den? Vi er på vej ned til en hyggelig park, som vi har været i før. Og jeg tænker, at vi bare lige spinder ned til den park. Så er vi her. Hvad er det, den hedder? Chardin du Luxembourg? Luxembourg. Eller noget, den dur. You had me at a low. 'Cause where you go is where I go. Jeg har lidt svært ved at falde til ro. Så nu har jeg taget en op i bæresælingen her, og det virker bare hver gang. Prøv at se nu. Det er helt koldt. Så nu vil vi gå og finde en på kaffe og en is. Så hyggeligt. Iola. Yay! Pas på, at ikke spiller ned på Lille Sove. Ja, hun er gået helt koldt. Så er der en, der er vågnet. I er mange, der har spurgt, hvordan det er at rejse med en baby på storbyferie. Det har egentlig været meget nemt, synes vi. Det har været lidt noget andet. Det er jo selvfølgelig alt i hendes tempo. Man skal tage nogle hensyn. Det er jo ikke sådan, vi kan gå rundt en hel dag, for det er jo lidt kedeligt for hende bare at sidde der i klapvognen. Så det er jo noget med at gå på legepladser og i parker som nu. Men det har egentlig været okay, synes jeg. Ja. Det har været hyggeligt. Det er en anden måde at opleve byen på. Vi filmede faktisk også lidt fra den første dag, vi var her. Ja, det gjorde vi. Men det blev ikke rigtig til en hel vlog. Så i stedet kan I få nogle klip fra det. Ja. Godmorgen fra Paris. Hvad skal du? Filmer du? Så jeg skal virkelig tisse. Men jeg skal også virkelig finde ud af dit postkort. Hvad, hvor mange har du vundet indtil videre? 11. Skat. Vi bliver ruineret i postkort og sådan. Vi kan ikke styre mig, men de er totalt søde. De er meget søde. Jeg synes, vi skal stoppe. Okay. Det stopper. Må jeg få nogle penge? Vi har lige fået øje på en karusel, som vi tog billeder ved for hvad? 10 år siden. Første gang, vi var i Paris. Ja, dengang det hed The Blue Spot. Lige da jeg var blevet blogger, tror jeg mange gange billeder på sådan en blå dørmåtte, jeg havde købt i IKEA. Jeg ved ikke rigtig hvorfor, men den havde vi så slæbt med til Paris. Det vil jeg lige, skal du prøve? Vinker det til karusellen? Ja. Yeah.
Vi håber, I synes, det var hyggeligt at følge med. Ej, det er fjerne gøj. Fjoller. Og så vil jeg også blive meget glad, hvis I vil subscribe på kanalen. Men ellers så tak for nu, og vi ses i næste video. Hello, Lukas. Vi ses. Hej hej.